Behandling af atrieflimmeren skal man tænke på ligesom i tre forskellige sektioner. For det første så er det enormt vigtigt at tænke på at forebygge de skader, der kan komme ved atrieflimmeren, og det vil sige forebygge blodpropkomplikationer. En anden skade, der kan opstå som følge af atrieflimmeren, det er, at hjertet som pumpe bliver svækket, så man får det, der hedder hjertesvigt. Så blodprop, komplikationer og hjertesvigt er to vigtige hjørnesten at have med i behandlingen af atrieflimmeren. Og når der ligesom er taget hånd om det, så kan man koncentrere sig om også at behandle de gener, der måtte være, altså de symptomer, det der er træls ved at have atrieflimmeren, ved enten at sørge for at få reguleret flimmeren, så pulsen ikke bliver så hissig, som den ellers ville være i dens uregelmæssighed, eller simpelthen få fjernet flimmeren, så den ikke er til stede, så det er den normale hjerterytme, der igen styrer energitilbuddet til kroppen. For at starte igen med det allervigtigste, 3.000 mennesker om året får en blodprop i hjernen på grund af atrieflimmeren. Mange af de blodpropper vil kunne undgås, hvis man vidste, at man har det her problem, ens læge ved, at man har det her problem, og derfor starter med at give den type medicin, som vi kalder for blodfortyndende medicin. Desværre er der stadigvæk for mange, der ikke ved, at de har atrieflimmeren. Der er for mange læger, som derfor ikke får givet den beskyttende, forebyggende medicin, og derfor er der stadigvæk for mange, der får blodpropper i hjernen. Det besværlige her er jo, at du behøver ikke nødvendigvis at mærke, at du har atrieflimmeren. Du kan have atrieflimmeren indimellem og normal hjerterytme indimellem. Det er ikke sikkert, du mærker til det, og det er i virkeligheden den allerfarligste situation, fordi så bliver du heller ikke selv advaret om, at der måske er noget her, der skal tages hånd om. Det andet problem er, at vi ved fra mange undersøgelser, at mange af de personer, der har fået startet en behandling med blodfortyndende medicin, desværre af en eller anden grund holder op med det igen. Og det er altså ikke et problem, der forsvinder over tid. Det går ikke over. Den risiko, der er for blodpropper i forbindelse med atrieflimmeren, den består. Og derfor er det meget, meget vigtigt, at man også fortsætter den behandling, som man er startet i samarbejde med sin læge. Hjertesvigtbehandlingen, det vil ofte være en medicinsk behandling, og selvfølgelig først og fremmest for at undgå, at der skal udvikle sig hjertesvigt. Og den største risiko for at udvikle hjertesvigt, når man har atrieflimmeren, det er, at hjerterytmen får lov til at være for hurtig i for lang tid. Det er som om elastikken efterhånden bliver slap, og så bliver hjertet for stort, og det pumper dårligere. Det er det, vi kalder for hjertesvigt. Det kan man undgå ved at være opmærksom på, at simpelthen pulsen ikke må være for høj. Enten ved at genetablere normal hjerterytme, eller ved at sørge for at bremse flimmerens påvirkning af pulsen så meget, at pulsen ikke bliver for høj. Og når vi så kommer til selve behandlingen af atrieflimmeren, altså de gener, det der er træls ved at have sin atrieflimmeren, så kan man ligesom gribe det an på to principielt forskellige måder. Man kan sørge for at styre flimmeren, så den ikke giver for hurtig puls. Flimmeren får i og for sig lov at være der, men man bremser impulsledningen ned i hjertekammerne, så pulsen ikke bliver for hurtig. Eller man kan forsøge at fjerne flimmeren, og det kan man gøre på forskellige måder, som vi kommer nærmere ind på senere. Men enten med medicin eller med forskellige man kan sige, former for operation, sådan at flimmeren slet ikke opstår, men derimod så beholder man den normale hjerterytme, som hjertet fungerer allerbedst med, og som kroppen fungerer allerbedst med.